Hej, jomfru! Så blev det april måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du kontakte mig, og så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til Jomfru, Sol, Måne og Ascendant. Og som jeg plejer at sige, jeg vil altid anbefale dig at se din Måne og Ascendant-video, fordi nogle måneder vil de resonere mere til dig, end, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så lad os komme videre til din læsning. Øh, det er. Det, jeg ligesom ser, det er, at der har været en konflikt, og for nogens vedkommende er det simpelthen en konflikt i et parforhold. For andre er det i et venskab, hvor der har været, hvor tonen er gået lidt højere, hvor der er sket nogle misforståelser. Der har virkelig kommet nogle sårede følelser frem, og du har følt dig, at du skulle forsvare dig rent verbal på et plan, som egentlig ikke burde, burde være. Æm, og der er skabt nogle, øh, nogle sår i lakken, øh, nogle risser i lakken hedder det. Æm, og, øh, og, og, det er jo bare sådan, at når man, når man smider en tallerken nok gange, så på et tidspunkt, så når man altså bare til en, til, til en fase, hvor, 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 man skal overveje, om, øh, om, om tallerkenen skal smides ud, øh, og der eventuelt skal købes en ny, fordi, øh, øh, fordi der er kommet så mange revner og, øh, og det, er lidt, det er lidt der, jeg føler, at du, øh, du står lige nu. At det er, det, er enormt, det er enormt hårdt. Det skaber mange frustrationer. Og det gør altså også, at søvnen kan være lidt besværet. Øh, tankerne er lidt, øh, er lidt tunge lige nu. Og det påvirker altså din, din døgnrytme. Det påvirker din søvn. Det er det her med at ligge i sin seng og føle, at man vender og drejer sig. At man... Uh, spekulationerne, de kører bare rundt i uh, i en Det er altså lidt nogle tunge energier. Det beklager jeg. Uh, du, uh, du er indstillet på uh, på at få det til at fungere. Du uh, du er indstillet på og uh, um at få magien til at, øh, at skinne igen. Men du er godt klar over, at du er nødt til, du er nødt til at, at, at gå dybt ind i dig selv, for at mærke efter, om det i virkeligheden også er det, der langsigtet er det bedste for dig, for jer. Øh, der er i hvert fald noget soul-searching, noget, hvor, hvor... Altså april måned bliver altså en måned, hvor du kommer til at, øh, at arbejde rigtig meget med dig selv, og, øh, og gå ind og belyse nogle områder, som måske ikke altid er så rare at bemærke, og få belyst og få taget hul på, men det er bare nødvendigt. Øh, til, gengæld, til gengæld ser jeg altså, at den her indre rejse kan åbne op for, øh, øh, for nogle ting, som... Øh, Altså, fordi der, der er også rigtig meget frygt forbundet øh, med den her kærlighed, øhm, og, og her der taler jeg både til dig der er single og dig der, der er i, i partnerskab, men hvor, øh, hvor der ligger en frygt forbundet med den her kærlighed, kærligheden for at elske et andet menneske, uanset øh, seksualitet. Uanset om om du er øh, om om det er, øh, om det er til en ven eller eller hvad hedder det øh, en, en partner øh, men det her med at at stole stole på øh, at at både du er en værdig modtager men også at øh, vedkommende ikke sover dig øh, april måned bliver virkelig også en måned hvor hvor øh, for for ligesom at koble det sammen, hvor, hvor du kan se den røde tråd i dit kærlighedsliv. Øh, der er ligesom nogle øh, øh, nogle mønstre, øh, der, øh, der bliver tydelige for dig. Øh, særligt i forhold til hvordan, hvordan du handler på ting, hvordan hvordan du øh, reagerer øh, på dine følelser. Øhm, og det giver dig altså, det giver dig altså lidt en opvågning, øhm, og, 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 og du bliver ligesom klar til at, at, at forsøge dig at, at gøre noget andet. Og det kan godt skabe lidt konflikt ind i dig. Så hvis du mærker den her lidt uro, så ved at det er helt normalt, når man er i gang med at, at, at ændre noget i sit indre. Øhm, og det er virkelig det der, er, det er virkelig det der er fokus på. Altså, der er også noget omkring arbejdet. Øh, der er noget omkring altså, vækst, øh, øh, harmoni, øh, lykke. Øh, fordi jeg ser sådan en hestesko omkring din arbejdssituation. Så øh, øh, lurer mig, om ikke der er en, er en lille lønforhøjelse. Og jeg mener lille, altså øh, symbolsk lønforhøjelse til dig. Øh, det kan også bare være, at... Øh, at du har arbejdet særlig meget øh, i den foregående måned, der gør, at der kommer lidt ekstra penge på kontoen, Men jeg ser altså, øh, øh, jeg ser virkelig, at der kommer øh, noget ekstra at gøre godt med. Øh, april måned bliver altså også den her måned, hvor du øh, ikke øh, du er, ikke, øh, du er ikke op på beatet i forhold til, øh, hvad hedder det. Øh, familie eller eller og hygge med, med vennerne. Du, du har brug for at være alene altså. og, øh, og det handler rigtig meget om at, at, øh, at du skal restituere, fordi du har haft en. Du sover rigtig dårligt om natten, så, så, så det er øh, den her den her træthed, den forfølger dig lidt. Øh, og, og man kan ikke sove på forhånd, så du så, så helt per automatik, der, der ser jeg altså april måned er en måned, hvor du, hvor du holder dig øh, lidt for dig selv. Øhm, men det er også måneden, hvor, øh, hvor, der, hvor der åbner sig op for nogle nye kærlighedskanaler. Hvor, øh, hvor, hvor kærligheden i den grad kommer strømmende til dig, hvis du er villig til at tage imod den. Øhm, så har du fået født øh, chakra med arkenglen Mikael her. Jeg skal lige have kortet til eller kameraet til at stille ind. Så det, det fortæller altså at, at du vil have godt af at fokusere på tredje chakra når du mediterer. For det skaber altså det skaber altså noget, noget balance øh, i hele den her proces som som du gennemgår. Og jeg vil ikke gøre gå så, øh, så meget mere ind i den. Jeg har også trukket nogle englekort til dig til, og, øh, som du kan, kan styrke dig på her i, øh, i, i marts eller i april måned. Det første kort, du har fået, det er, du har en ven. Husk at bruge den. Husk at bruge den ven, som du tænker på lige nu, mens jeg siger den her sætning. Og har du ikke sådan en ven, så må du finde. Det altså for du har, du har i den grad brug for en god ven i den her øh, situation som du står i lige nu du skal også vide at, det, at du elsket øh, universet øh, sender dig kærlighed men, men de nærmeste øh, de nære øh, elsker dig også øh, og det må du aldrig glemme i den her periode og selvom øh, at det, at det vil være lidt svært periodevis så skal du åbne dit hjerte, fordi når du åbner dit hjerte, så åbner du dig så også op for den her kærlighed, som jeg virkelig ser, du, du længtes efter, men som du lige nu skubber lidt væk. Øhm, og, og der er ingen skygge uden lys, og det betyder, at, at det er, at det, er, at det er, når vi går i vores hermit state, når vi går lidt i mørket, når vi er alene med os selv og vores tanker... Øhm, at vi virkelig udvikler os. Og, øh, og nogle gange, der er vi altså nødt til at være i mørket i en kort periode, for at vi virkelig kan sætte pris på lyset. Så, øh, så ved at, øh, at det her, det er kun en overgangsfase, som, øh, som du befinder dig i. Øh, og så har du fået kortet. Læg din fortid bag dig. Luk nye muligheder ind. Så igen... Åbn dit hjerte for de nye muligheder, som, øh, som der er. For der, der, der sker en masse her i april måned, og der sker rigtig meget inde i dig. Men det handler, det handler rigtig meget om det her med tillid. Stol på dig selv. Stol på din partner. Stol på en eventuel partner. Stol på universet. Og vid, at alt nok skal falde på plads. Det aller sidste kort jeg trækker til dig nu, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i april måned. Kære Jomfru, der falder et kort ud her. Månesten. Hmm. For højt intuition. Vær ekstra opmærksom på, hvad din indre vidstom siger, da den er pålidelig. Så igen, stol på dig selv. Stol på dit indre. Og, og, og lyt. Lyt til, hvad, hvad din indre høremidt siger, øh, fordi øh, dit indre forsøger altså i den grad at kommunikere med dig her i april måned. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du øh, så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det, det bliver jeg så glad for. Tak for det. Og øh, Smid mig en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers så ses vi igen i maj måned til en ny læsning. Kan du have det dejligt. Hej hej!